bruger i hvert fald de samme farver, men det er klart, at når du kører ned i Alperne for eksempel, så er en sort, det er lidt noget andet. Det er lidt mere sort. Men den her, det er faktisk det meste af Norden er det samme. Ja, og man kan sige, Christoffer, som står derovre for OnTrail, det er et afsnit af DGI. Og han er jo ligesom været med til at graduere rigtig mange af de danske. Han er jo kendt for, at graduere til Danmark ligger på det samme niveau. Silkeborg, er det samme